Jeg kommer fra Marienlyst Strandhotel i Helsingør. Omkring 10 minutters gågang fra havnen. Så er du oppe på hotellet. For os er vi her i dag, fordi vi op imod sommeren skal eskalere en lille smule på vores medarbejdere og søger faktisk ret bredt inden for feltet her. Vi har alt fra receptionen, lidt til vores tjener. Vi søger en masse kokke ude i køkkenet. Vi har lidt housekeeping. Og senere på året, så omkring august-september, åbner vi op for nogle lidt mere administrative roller inde på kontoret. Det vi er på udkig efter, når vi leder efter nye ansatte, det er egentlig ikke, at man har den store udbildning, uddannelse med mere. Faktisk mest, at man er åben, ønsker at modtage vores gæster med et rigtig godt smil, har en masse service mind inde i sig, og elsker at kunne give den her unikke oplevelse for alle vores gæster. Vi kalder det lidt på Marienlyst den her wow-oplevelse. Marienlyst er et hotel, der er opført i 1861, så der går meget lang tid tilbage. En masse historie, en masse charme, og det er virkelig også det, vi prøver på hver eneste dag at kunne give til alle vores gæster. Vi har rigtig mange stamgæster, som kommer næsten hver uge, hver måned, og prøver at få det bedste ophold for dem. Der er det vores ypperste fokus at kunne yde den allerbedste service for dem, og det kan vi kun ved, at vi i dag finder nogle rigtig gode kandidater til vores stillinger. Lidt omkring mig og mit team. Jeg hedder som sagt Emil. Jeg sidder som recruitment manager, så det ville være mig, I ville skulle tage kontakt til, hvis det var, at nogle af vores stillinger kunne være relevante for jer. Jeg har nogle fokuspunkter, når jeg sidder og rekrutterer til vores hotel. Som sagt, så kræver det ikke den store udbildning, men vi har nogle meget varme værdier, og det er, at vi har et stort fokuspunkt på, at man skal være glad for at komme på arbejde. Vi har også et krav til vores medarbejdere, at man hjælper til at give ens kollegaer den bedste dag på arbejdet. Så vores største fokuspunkt i HR, hvor jeg sidder, det er, at når man enten tager færgen hjem, bussen eller toget, at man sidder med et lille smil på læben og tænker, at man har haft en rigtig, rigtig god dag. Man har både lært en masse, man har også kunne give lidt fra sig og hjulpet nogle kollegaer eller nogle gæster til at få verdens bedste dag. Hvis vi går lidt sådan i dybden på vores, hvad kan man sige, stillinger, vi netop går og søger lige nu, så er det i receptionen. Der har vi to typer af stillinger, man kan søge lige nu. Vi har en fuldtidsstilling, som vil være de her 37 timer om ugen. Og så udover det, så har vi denne her, som vi kalder afløser, som er en mulighed for, at man kan sådan more or less købe sig lidt ind på en vagt. Så hvis det passer i dit privatliv, at du i den her weekend har fri, måske er børnene et andet sted, spiller fodboldkampe eller andet, og du har tiden til lige at kunne tage en vagt, jamen så kan du faktisk swipe dig ind på en vagt, og så sige, du ønsker den her vagt. Og det vil også gøre, at der er en masse fleksibilitet omkring, at man bor i Helsingborg, og at det kræver måske lidt mere planlægning end nogle af os andre, der kan gå på arbejde inden for 4 minutter. Udover det, så har vi tjenerdelen. Tjenerdelen er faktisk lidt eller det samme som reception. Vi har nogle fuldtidstjenere, vi er på udkig efter. Her der snakker vi gerne 4 til 5 fuldtidsansatte. Udover det, med tjenerdelen, så har vi også afløserstillinger, hvor det er, at man har mulighed for ligesom at kunne købe sig ind på en vagt og sige, at man ønsker den. Når vi så kommer til køkkenet, der mangler vi lidt flere, tror jeg godt, vi kan sige. Lige nu har vi faktisk en del, der bor i Helsingborg og som arbejder ude i vores køkken og er rigtig glade for det. Så der vil man også godt kunne måske hurtigt finde en kultur i at følges på arbejde og følges hjem igen. Lige der tror jeg også, at vi er på udkig efter en 4 til 5 fuldtidsansatte. Udover det, så har vi også de her afløserstillinger inden for køkkenet. Når vi kommer til housekeeping, så har vi på udkig lige nu efter en fuldtidsansat i housekeeping.
Men når vi kommer omkring sommeren, lige efter sommeren, august-september, så vil vi også åbne op for nogle større muligheder omkring det. Hos os så er det enormt vigtigt, at vi kan give vores medarbejdere den her meget familiære følelse. Så selvom vi er 570 medarbejdere på Marienlyst Strandhotel, så lyder det af enormt mange. Og til dels kan man måske også godt føle det, men det, der er den mest ekstraordinære ved Marienlyst Strandhotel, det er, at man kan godt forvente at få en krammer, når man møder ind på arbejde af sine kollegaer eller andet. Og hele den her stemning, den ønsker vi virkelig at opretholde. Det kan vi gøre ved nogle forskellige tiltag. Det er altid svært ligesom at kunne... Den sociale del på arbejdspladsen, den er enormt vigtig for os at opretholde. Og det har vi gjort ved, at man kan komme med nogle forskellige tiltag. Er man en stor interesse i fiskeri eller andet, jamen så er der startet en fiskeklub imellem medarbejderne. Er man en stor interesse i at strikke, jamen så har vi også fået en strikkeklub op at køre. Har man lyst til at løbe eller andet, jamen så har vi også løbeklubber og den slags. Så vi prøver at tænke lidt ud af boksen for at kunne tilbyde en masse for vores medarbejdere. I HR, hvor jeg sidder, som vil være den primære kontakt, der har vi gennem mange års erfaring haft både med svensker, nordmænd og andre i Skandinavien, så kontraktuelt og alt det her i forhold til guidance, hvordan det skal gøres med at få en dansk CVR-nummer med, eller CPR-nummer med andet, jamen der har vi en full-on guideline for det, og vi hjælper meget gerne til. Marienlyst Strandhotel er faktisk ejet af en svensk koncern, S-Group. S-Group har 14 andre hoteller i Sverige og i Skandinavien, og tættest på vil der faktisk være her Mary Hill. Så hvis man går og har lidt en drøm om at måske også prøve at kigge her i Sverige på hotelsiden, jamen så kan man også godt kontakte mig. Så kan jeg prøve at guide jer lidt videre til Mary Hill eller Ystad eller andre hoteller i vores kæde. Så det vil jeg meget gerne være behjælpelig med. Udover det, jamen så er jeg på standen nede nummer 46, tror jeg det er. Og hvis der skulle være nogle spørgsmål bagefter her, jamen så har jeg både visitkort og mulighed for lige at tage en hurtig snak om, hvad det er, det næste step i processen vil være. Som sagt, så har vi en lang erfaring inden for det her, og vores ønske i dag er at få en masse af jer til at kigge lidt over sundet og se, om det kunne være en mulighed. Som sagt, så snakkede jeg tidligere i mandags faktisk med mine kolleger om, hvor lang tid tager det egentlig at komme på en vagt på Marienlyst Strandhotel. Og han sagde med god vilje, både offentlig transport og det hele, jamen så er han på arbejde på 25 minutter. Så står han nede i køkkenet. Og det er faktisk en af de ting, der gør, at det er virkelig attraktivt for ham. Fordi hvis han skulle kigge på andre veje, jamen så bare her i Sverige, så ville det tage faktisk over en halv time for ham at komme til det sted, som han tidligere arbejdede. Så det er faktisk ikke så svært, som det nogle gange kan lyde, at man skal med en færge på arbejde. Men jeg tror, at den her fleksibilitet i, at der er kommet så mange afgange, som der er, det gør, at det her med at måske få fri lidt senere på aftenen egentlig ikke er noget stort problem, fordi der vil altid være en færge, der kan få transporteret dig hjem. Og også den anden vej, når man skal på arbejde. Jamen, selvom du har nogle tidlige morgenvagter, så er det faktisk stadig rigtig nemt at komme på arbejde, fordi at færgerne går hele tiden. Så igen, jeg står nede på stand 46, og hvis I har nogle spørgsmål, så kom endelig ned, så vil jeg glædeligt høre fra dem.